Åh, jeg siger ikke. Er der noget i den her? Det er der. Godt. Okay. Jamen, vi skal ind. Vi skal ind nu. Helt ind i hjertet. Derinde, hvor det går ondt. Prøv at høre Comedy Zoo. Det er jo klart, at Robin Hood og Lady Marian, de bliver kærester. Det er de eneste to ræve i hele Nottingham. Hvis der kun er to ræve, så tager du den anden ræv. Det gør man. Det er klart. Alternativet, det er en gammel høne eller en lille kanin. Det gør du ikke. Disney, det gør du ikke. Hvad hedder du? Nana. Nana, hvis nu du var en ræv, og du boede i en skov, og du havde din egen bande, og tog for de rige, og havde det for vildt, altså. Og jeg var en ræv, og jeg boede i den samme skov, og jeg var smuk, og ung, og adelig, og så god til badminton. Så tror jeg også, du ville tage mig. Ja, men det er klart, der er heller ikke andre. Du har været inde på dating.dk og søge, og der var mange med fælles interesser, indtil du krydsede af, rev en tilbage. Jamen, det har jeg skrevet en sang om. Lidt for meget ynk på den, okay? Jeg er en ræv, jeg bor i en skov, hvor jeg har en bande, som jeg plyndrer med. Min bedste ven, han hedder Lille John, selvom han ikke engang er så lille igen. Slet ikke, når han er fuld, og han kravler ned i soveposen, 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 ned i soveposen. Tak skal I have. Det er en sang, jeg har skrevet til min far. Og det var jeg glad for at lave for i dag. Tak for nu. Jeg hedder Mikkel.